WoundExpress-forbindingen har tre kamre, som pustes op og tømmes gennem en patenteret cyklus af sekvens, timing og tryk. Rækkefølgen af oppustningen i den aktive fase begynder med de tre kamre, hvor oppustning foregår sekventielt fra distal til proximal. De distale og centrale kamre vil derefter tømmes og skaber en negativ trykgradient, der trækker venøst blod fra underekstremiteterne. Det proximale kammer forbliver oppustet for at forhindre, at der opstår venøs reflux, mens de distale kammer pustes op, og cyklusen begynder igen. Cyklusen bliver gentaget 6 gange over en periode på 2 minutter. Den aktive fase følges af en 2 minutters hvilefase. Under hvilefasen tømmes alle kamre for luft, og en hypoamisk reaktion startes, der vil øge den arterielle blodgennemstrømning. Efter 2 minutters hvile begynder den aktive fase igen. De to faser veksler hvert andet minut i løbet af behandlingen.